Tak. Ja, tak for den meget fine præsentation. Jeg kommer fra Danmark, så jeg håber, det er okay, at jeg taler dansk. Det er lidt nemmere for mig her. Jeg glæder mig meget til at fortælle jer om transformationen af Horsens Statsfængsel til Rum for Kultur. Det er et projekt, som har taget nogle kompromiser undervejs, men er nået i mål på en god måde i hvert fald. Som Martin sagde, så hedder jeg Jesper. Jeg kommer fra Rambøll, Danmark. Jeg har arbejdet i 10 år der, og jeg har 25 års erfaring med forskellige kulturrum. Her er et udsnit af dem. Det er både renoveringer, transformationer og egentlig også bare optimeringer nogle gange, hvor man har fået bygget noget, som man så finder ud af, måske 25 år senere, at det kunne faktisk godt være lidt bedre. Det er der altid plads til. Horsens, det ligger der ved den gule prik, og det ligger jo lidt langt fra København, som er den røde prik. Vi har jo også Aarhus og Odense og andre store byer, men Horsens er sådan en mellemstor by. Og der er det ikke altid sikkert, at et stort, tomt bygningsværk, som Horsens Statsfængsel er, det sådan lige står og råber på en ny anvendelse. Som det vil gøre i København, der vil man kaste sig over den med det samme. Her i Horsens, der skal man lige tænke over, hvad man skal bruge det til. Det har været fængsel i 150 år, og lukkede så i 2006. Og fra 2012 har man så prøvet at få det fyldt ud, de her rammer. Der er både fængselsmuseum, det er jo lidt oplagt, man har jo allerede et fængsel på stedet. Så er der hotel for selskaber, altså kontorhotel, lejer nogle af de her lokaler ud til små startups. Så er der hotel, hvor man kan overnatte i fængselsceller. Jeg har prøvet det, det er specielt. Jeg ved ikke, om jeg vil anbefale det, men det er i hvert fald spændende. Så har man fra starten af holdt udendørskoncerter, også med store internationale navne faktisk, og markeder med forskellige temaer. Det kunne være vikingemarked for eksempel. Og så fra 2021 har vi så kunne bruge Vestsalen til de indendørskoncerter, som man gerne vil have mulighed for. De har brandet så meget godt med her fængsel, ikke? Man har hele tiden den der stemning af tremmer for vinduerne og de der tunge teglvægge. Som man kan se, så er det et lidt stort bygningsværk. Vi har fængselsgården her, hvor de udendørskoncerter har været holdt. Og så vil man gerne koble det, vi så nu kalder Vestsalen, som var en indergård, via Vestfløjen ud til det her, så man kunne få et flow, og det kunne holdes sådan samlet til både markeder og konferencer og koncerter og teater og alt det der. Her er vi i den gamle fængsels indergård, som den så ud, da vi var over at præsentere konkurrencen for styrgruppen. Det var et vældig trist sted. Forfærdelig akustik faktisk. Jeg blev helt nervøs. Når man klapper, så kommer lyden tilbage fra alle sider. Og der var så en arkitekt fra Kubo, som fik ideen om, at man kunne rive de nederste, altså de nedre halvanden etage ned fra huset. Altså vi starter med at rive en teglstensbygning nedefra. Og det er jo hurtigt gjort, som man siger. Vi har støttet det lidt med nogle stålkonstruktioner, lidt bjælker og lidt søjler, for hvis nu tyngdekraften skulle drille bagefter. Og så har man selvfølgelig sat tag over, og det vejer også rigtig, rigtig meget, så man har fået ekstra belastning på de her teglmure faktisk, som jo også er 150 år gamle. Men man har fået den der åbenhed, som man havde brug for. Fordi min fine lille skitse her viser jo, at så har vi lavet Vestgården om til Vestsalen, og under Vestfløjen, der har vi så store sal og lille sal, som er sådan nogle mindre konferencelokaler, og vi har en halv etage stort set til ventilation, fordi det kræver meget ventilation også, vi kan se. Der er også huller i muren her, hvis man lige kan ane det, som er indblæsning til salen her. Nu ser det så sådan derud. Man har prøvet at bevare så meget som muligt af de her teglvægge, fordi det er det, der sådan fortæller historien om fængslet. Og som jeg skriver, akustikken den blev designet faktisk i konkurrencefasen. Resten af projektet, der gik det bare med at sikre sig, at de elementer, vi havde valgt, de kunne det, de skulle kunne. Selvom der kom forskellige ønsker om arkitektur og materialer og sådan noget. Så jeg vil lige, jeg er jo akustiker, så jeg kommer til lige at gennemgå de vigtigste akustiske virkemidler. De er ret simple i den her sal. Der er ikke 1000 forskellige ting. Vi har 5 store hæve-sænkeporte. Det er dem, der er markeret med rødt her. Arkitekten havde tegnet nogle
hæve-sænkeporte i forvejen, som skulle kunne gøre, at man kunne holde et arrangement herinde i Vestsalen, og et i de små rum inde bagved. Eller mindre rum, de er stadig store. Så kiggede jeg lidt på det. Man skulle gerne kunne have en scene her og spille herover mod. Man skulle også have en scene for enden af rummet. Begge ender faktisk og spille den anden vej. Så jeg sagde, at vi skal have noget lydabsorption på de her hæve-sænkeporte, så lyden ikke kommer tilbage i hovedet på os. Og arkitekten sagde, at vi kan da godt have sådan en 50 mm mineraluldspat på porten. Det har han set før, det kunne man godt gøre. Jeg kigger lidt på det og vender tilbage og siger, at jeg skal bruge en halv meter mineraluld. Og tænker, der ophører vores samarbejde nok. Men han tænker ikke ret lang tid, og så kommer han tilbage og siger, at det er jo fantastisk. Så får vi jo den her tykke port, som bare signalerer, at når den lukker ned, så er der bare lukket. Altså du kommer ikke igennem den her port. Du er spærret inde, og den følelse vil man egentlig gerne formidle. Så jeg fik min halv meter mineraløl, og det gjorde jeg selvfølgelig, fordi at i sådan et rum her er det ekstremt vigtigt at dæmpe bassen lige så meget, som man dæmper mellemfrekvenser og de høje toner. Så får man den her harmoniske akustik, og det gør bare, at man kan bruge det her rum til både konferencer og rytmisk musik, og der har også været akustisk musik herinde. Det kan faktisk det meste sådan rimelig fornuftigt. Nå, hurtigt videre til. Det her det ligner jo bare teglvægge med en rist foran, men det er faktisk lyddug i teglvægsfarve. Det synes jeg, de er ret meget godt. Det er jo kompensation, fordi når de her hæve-sænkeporte, de er nede, så har man jo kun portenes akustik, dæmpning. Når de så kører op, så har man både portene, men man har jo også en dæmpning for de rum, der er herinde bagved. Så for at man kan lave lydprøver i Vestsalen med portene nede, og så kan man køre portene op, og så folk, der har siddet og spist middag herinde bagved, de kommer til at åbenbare sig det hele der, ikke? Så er man nødt til at have den samme akustik, så man kan lave de lydprøver rigtigt. Og så må vi kompensere for akustikken med de åbne porte. Så har vi de her absorbenter fra enden af væggen, og det er faktisk bygningsintegreret kunst. Det er jo støttet af fonde, kommer lidt tilbage til det. Og nogle af de her fonde, de har et krav om, at en procentdel af byggebudgettet skal gå til bygningsintegreret kunst. Så det er både en lydabsorbent, men det er også et kunstværk, som hedder Skyfall i bedste James Bond-stil. Og det fordi det trækker ligesom himlen ned i rummet, ikke? Og lyset. Og så er det også en lydabsorbent selvfølgelig. Det sidste element, det er vores ovenlys. Der har vi de her flader, som også er nødt til at være dæmpende, for at vi ikke får et svar tilbage. Altså det vil være et reelt ekko, vi vil få derfra. Så det er også bare dæmpet ned. Og jeg har sat et stort grønt plus der, fordi at akustikken er faktisk lykkedes med at komme i mål som en harmonisk akustik, som kan bruges til rigtig mange forskellige ting på en fornuftig måde. Det er ikke en akustik, der er 100% i mål, fordi det vil kræve, at vi lukkede af for alle de her teglvægge, og det er der ikke nogen, der ønsker. Det ønsker jeg faktisk heller ikke som akustiker. Det er jo da lidt ærgerligt at lave mineraluldsbas over det hele. Det vil også blive for meget, ikke? Jeg har sat en lille minus på portene, fordi man ønskede sig at kunne holde separate arrangementer i Vestsalen, og så derinde ved siden af samtidig. Det viste sig, at det fik vi ikke råd til at lave. Simpelthen. Det blev for dyrt med nogle hæve-sænkeporte, som kunne dæmpe de der 50 dB, som vi skulle gøre ifølge programmet. Så man købte nogle billigere porte og lever faktisk også fint med det, fordi det er alligevel meget, meget sjældent, man har to forskellige arrangementer samtidig. Og der kommer to virkelig kedelige slides nu. Vi har nummereret dem, så man ikke bliver bange for, der er mange af dem. Men jeg kan ikke huske det her, hvis jeg ser et billede. Så jeg skal lige have lidt at gå efter. Og vi kan se, altså, det var en god proces, hvor vi kom frem til den her sal. Det startede allerede i konkurrencen. Mange gange så sender man en præsentation ind, en A3-mappe, og så får man et svar tilbage. Og så okay, det var godt, eller det var dårligt. Her der var vi over at præsentere det. Lidt ligesom nu her, så stod vi og præsenterede vores projekt for styringsgruppen, tror jeg det hedder. Og vi diskuterede de vigtigste temaer med dem, fik en dialog omkring det, og vi fik også forklaret de her tunge porte, og hvad de skulle kunne, og hvorfor det var vigtigt at dæmpe bassen lige så meget som resten. Ikke? Så havde vi flere fysiske møder igennem projektet med styringsgruppen, så vi hele tiden kunne rette ind, hvis der er noget, f.eks. de her porte, der blev for dyre, hvis vi skulle have opfyldt kravet.
Og så kan vi tage en snak om, jamen er det her krav så vigtigt, at vi gerne vil betale 3 millioner mere for dem? Eller vil vi gerne bruge de penge på noget andet, der giver mere værdi? Så giver det også ejerskab til projektgruppen. Dem, som sidder og tegner den her bygning og projekterer den, føler jo faktisk, at man er en del af det, og man får sådan lidt ejerskab i forhold til, at det er også min sal, jeg vil gerne gøre det rigtig godt. Så det kan også betale sig at gøre det på den måde. Så er der lidt en reklame for akustikeren, en reklame for mig selv. Det er vigtigt i kulturbyggeri, at man bruger akustikeren på samme måde som arkitekten faktisk. Altså vi skal ind samtidig, fordi de her løsninger, de skal integreres virkelig godt. Det er så ærgerligt at bruge nogle standardløsninger i nogle store, flotte gamle bygninger, eller små, flotte gamle bygninger. Det er rart at få nogle specialløsninger, som ikke behøver at være dyre, men hvis man kombinerer materialerne på en hensigtsmæssig måde, så får man jo en meget, meget bedre løsning, som nu de her hæve-sænkebordet. Selvfølgelig masser af fysiske workshops, så man møder hinanden. Teams er rigtig godt til mange ting, men det er ikke så godt til sådan noget tværfaglig udvikling. Og det vandt faktisk prisen, det her projekt, som hedder Renover-prisen 2022 for kulturbyggeri, Danmarks bedste renovering. Og det er jo selvfølgelig stolt af. Det her bygningsintegrerede kunst, der var vi også over og se deres forslag til det, og så kunne de fagligheder, som var involveret i det, det vil sige styringsgruppen havde jo en mening om det, fondene, mig som akustiker, og arkitekten var også ret interesseret i, hvordan det kom til at se ud. Vi var enige om, at det var Skyfall, der var den bedste løsning på det. Jeg drukkede en del kaffe den dag. Som nævnt er det fonde tit, der støtter sådan nogle kulturbyggerier i Danmark. Det er meget sjældent, at brugerne og hvad skal man sige, driftsorganisationen har råd til at bygge sådan noget her alene. Vi støder tit på Realdania, som er sådan en fond, der støtter rigtig meget. Og også Mærsk, altså AP Møller-fonden der, er også en rigtig stor aktør. Så bliver det mere og mere lokale fonde. Man kan tit få nogle banker og nogle forskellige andre fonde til lige at give lidt ekstra, men det er ikke de store beløb. Så det er også et vigtigt vilkår. Her har vi ikke rigtig den der fondsstøtte. Det er et andet eksempel. Vi er et helt andet sted. Vi er nede i sydlige Danmark. I Svendborg. Bare lige for at nævne, at det ikke altid det lige kører sådan efter en stor bevilling, og så bygger vi noget fedt. Så her har vi et gammelt skibsværft. Man har bygget skibe der indtil for nogle år siden. Det kan man ikke i Danmark mere. Det er alt for dyrt at bygge skibe i Danmark, så det gør man i Polen og Korea og sådan noget. Så havde man en stor hal stående. Svendborg er også en ret lille by i forhold til store byer i hvert fald. Man tog bare hallen i brug. Tænkte, der har vi en hal. Vi holder koncerter, vi holder fester. Men man fik fortalt, at faktisk gæsterne måtte gå ud en gang imellem og tage en pause, for ikke at få hovedpine af at være derinde, fordi at lyden var bare alle steder. Så man startede med at lave nogle nye toiletter herinde ved siden af, så folk kunne komme på toilettet i tråd med Martins bekymring. Der har man så lavet nogle rigtig fine toiletter, altså virkelig flotte toiletter faktisk. Så man bliver helt overrasket, når man kommer ind fra den gamle hal, og så på toilettet, som er sådan virkelig flot. Lidt i tråd med den løsning, jeg anbefalede dem at gøre. I stedet for at hænge en masse gardiner op, det kan jeg faktisk se, at vi har her, det virker jo egentlig fornuftigt. Men det vil ikke være godt i den her hal her, fordi vi vil ikke få dæmpet vores bas igen. Vi skal have, altså jeg taler meget om basdæmpning, fordi det er virkelig det, der gør, at man kan bruge en hal til mange forskellige ting, uden at ændre på akustikken undervejs. Og jeg overtalte dem til, at man laver en lille smule af den rigtige løsning hvert år, fordi man får en pose penge fra driftsbudgettet hvert år til at forbedre. Det vil sige, at man kan ikke gå ud og købe den store forkromede løsning, men vi laver lidt af den rigtige løsning. Vi vil hellere have lidt af den rigtige, end vi vil have en hel masse forkert, som aldrig bliver godt. Så det er også en måde at gøre det på. Jeg synes, det er en meget fornuftig måde, faktisk. Nå ja, i gamle dage, der havde man jo guldengle til at sprede lyden og sådan noget i store koncertsale. Så var der søjler og engle af guld. Nu har man elinstallationer. Det kan også noget. Det spreder jo lyden på samme måde, så det holder man bare, og så har man lidt sjæl fra den gamle bygning stadigvæk. Det er også i Svendborg. En anden model, det er så den her, hvor der har taget en politisk beslutning om at ændre anvendelse på det her hus, som er det gamle radiohuset. Det var Danmarks Radios gamle kontorbygning. De flyttede ud i noget nyt, rigtig fint. Og Musikkonservatoriet
bare i nogle lidt slidte lokaler, der skulle males og forskellige andre ting. Og så tænkte man, radio rimer på musik, det er lidt det samme, vi flytter det over. Og det er det med, at kan man bruge alle bygninger til alt, og der vil jeg så sige nej her. Jeg var selv ikke usikker på det, men det kunne have blevet meget bedre, hvis vi havde fundet en anden bygning til det her musikkonservatorium. Der er standard øvelokaler i selve kontordelen af det, og der er simpelthen ikke højt til loftet. Det er ikke nok lofthøjde til, at især sanger og piano kan få nogle fornuftige forhold. Enten får man dæmpet al lyden væk, så det ikke får noget respons for rummet, eller også så bliver det for hårdt et svar, man får fra loftet. Så vi har virkelig, og det er en fredet bygning oveni, så loftet skulle være plant og hvidt, så man ser en hvid flade udefra om natten og aftenen, når der er tændt lys i bygningen. Svært projekt, vil jeg sige. Det blev okay. Den sidste reference, jeg lige vil nævne, det er KB-hallen, som jeg er meget stolt af faktisk at have været med i. Det startede som en gammel sportshal i 1939. Der fandt man ud af, at man kunne dyrke sport indendørs. Og man byggede sådan en halv cylinder af beton, altså simpelthen en betonbue, der gik hele vejen ned igennem. Det var jo fint til sport i 1939. Men så opfandt man jazzmusik og rockmusik og sådan noget, rytmisk musik, og man havde ikke nogen steder at spille det. Så i den her KB-hallen, der endte det med, at der spillede The Beatles og Jimi Hendrix og Louis Armstrong, og det blev sådan en ikonisk hal, altså legendarisk sted, hvor alle de her store havde spillet. Ikke? Især efter Beatles spillede der i 1964. De spillede 20 minutter, og så var den her hal bare stedet. Den blev så fredet i 2011 i marts måned, og i september måned 2011, der brændte den. så det holdt 6 måneder, ikke? Og det var sådan en tynd betonskal, som man næsten ikke kan bygge mere. Man kan ikke dokumentere, den holder i hvert fald. Så vi var nødt til at bygge en helt ny betonskal, fordi den var for skadet af branden desværre. Der skete noget til en eutikmesse, jeg ved ikke. Og det var så det sidste, der skete i den sal der. Så det er en nybygget sal faktisk, men det er jo en nybygning af den gamle. Det er så blevet lidt større end den gamle. Og fordi at det er nogenlunde den værste geometri til koncerter i forhold til akustikken, al lyden bliver samlet på de midterste rækker, og der er ikke nogen lyd ude i siden, fordi det bliver sådan ligesom parabolet ind. Vi må simpelthen behandle akustikken, som man vil gøre i en klassisk koncertsal. Så er den rigtig seriøst, og vi har lavet det her. Det her det er bare et syn, sådan et visuelt loft af åbne metalpaneler. Oppe bag ved det sidder der det, som vi kaldte abegrotten. Det var jeg lidt ked af. Men det er sådan nogle gipsplade trappeformer med perforeringer på, så man får den rigtige dæmpning. Igen, bas, bas, bas. Vi dæmper bassen alt, hvad vi kan. Og så får vi samtidig omdirigeret lyden, så den ikke ender i midten, men bliver jævnt fordelt over hele salen. Det kommer jeg til at snakke lidt mere om i morgen, hvis der er en lille teaser for indlægget i morgen. Det endte rigtig godt, det her. Den har fået fantastiske anmeldelser af både musikere og lydfolk og publikum, og anmeldere især også. Så selvom det er et rytmisk venue, det er stadigvæk en sportshal også. Det tænker vi ikke så meget over. Men den er designet til rytmiske koncerter, for det er det, som er KB-hallens profil. Så det er en fast akustik. Man kan ikke variere noget som helst derinde. Men man kan stadigvæk holde konferencer, man kan holde rytmisk koncert, og man kan holde klassisk koncert, som vi kan se. Det var altså ikke en del af programmet. Men fordi det nu endte så godt, så fik de ligesom blod på tanden, som vi siger i Danmark. Siger man det i Norge? Det ved jeg ikke. De fik mod til at prøve en symfoniorkesterkoncert. Og det gik så godt, at de faktisk har dansearrangementer med det her orkester nu en gang imellem derinde. Så det viser bare, at hvis man får akustikken gjort rigtig harmonisk, altså det vil sige dæmpet den der bas lige så meget som mellemfrekvenserne og de høje frekvenser, så får man en akustik, som er lidt mindre afhængig af, hvor lige efterklangstiden ligger henne. Man kan simpelthen bruge den til mange flere ting. Der er lidt minuser også her. Der er altså noget, der går lidt galt, ikke? Det var jo den gamle, altså grunden er ikke større end hallen, så vi kunne ikke udvide den overhovedet. Der er lidt noget med flowet. Det er lidt svært at få fat i sin jakke, når man skal hjem, fordi man skal ned ad en trappe og op igen og sådan noget. Så der kan komme lidt kø for at komme hjem efter koncerten. Og så i starten lavede man lige en lille fejl med at sætte baren ind midt i salen.
Fordi hvis det er en stille koncert, man har, så var der en lidt uheldig ting med, at betalingskortautomaten, hver gang man købte en øl, så sagde det beep. Og det overdøde musikken i nogle tilfælde. Så man forlod baren. Ja, tak.